nervøs for det der kamera der sidder på røven. Selvom jeg godt ved, det sidder fast, så tjekker jeg lige en gang imellem. Men jeg glemmer, at jeg bare kan kigge ned på min skygge, så kan man se, at den sidder der. Men det ville fandme være ærgerligt at smide kamera til et par tusind. 3 faktisk. Hvis I undrer, eller hvis I tænker på det, så kameraerne jeg bruger heroppe på hjelmen, heroppe, der bruger jeg et GoPro Hero 4 Black Edition, det store. Og på røven, der bruger jeg en GoPro Hero 4 Silver Edition, den med skærmen på. Og jeg filmer altid, indtil videre i hvert fald, i 1080 i wide angle, og så med 60 fps. Det giver mindre jitter sådan i videoen, og det kører bare mere flydende. Hvis andre de går og tænker på at købe en af de her medium-kameraer og sådan noget actionkameraer, der kun kan filme 30 fps, det er fint til almindelig brug. Men hvis du laver noget, der kan holdes ud og ses på i lang tid, og hvor du drejer hovedet en lille smule, og hvor du kører ind i nogle store byer, måske ikke også, hvor tingene de flyver hurtigt forbi eller noget, så skal du op og kan køre 60 fps. Jeg har endda overvejet at køre 120 fps på min, bare fordi at jeg kan lave noget slow motion action. 30 fps kan lave nogle rigtig fine optagelser. Det vigtige med 30 fps er så, at man monterer det, så der ingen rystelser er. Det vil sige, at du monterer den på hjelmen eller et sted på motorcyklen, hvor du ved, at der ikke er ret mange rystelser. Og jeg har sgu ikke helt fundet alle steder på min motorcykel endnu. Jeg har faktisk kun prøvet om på røven, fordi det skal jeg bruge nu her på skærtorsdag, hvor at der er sådan noget gruppekørsel ude fra havnen nede i Thisted, og hvis vejret det holder sådan noget som det her, så kommer der nok omkring 200 motorcykler derud. Og så kører vi en lille tur på en time sammen, og mødes op ved dem, der afholder det her arrangement, MC Stompers, op i deres klubhus. Hvad adressen deroppe det er, det kan jeg sgu ikke huske. Det smider jeg lige i description hernede, beskrivelsen under videoen. Men har du en motorcykel, har du ikke haft den ude endnu, saltet det er vejene. Og tag den ud på torsdag, tag den ud på onsdag, så vask den, gør den lækker. Tag den ud på torsdag, kom ud på havnen, det starter, vi kører derfra kl. 12, så du skal være der en time før, eller måske 2, hvis du har lyst til at komme rundt og se alle motorcyklerne. Det starter rimelig tidligt med, at der kommer motorcykler, helt sikkert. Men jeg tror nok, det er kl. 12, vi kører fra havnen af, og så kører vi en tur på en lille time og slutter om i MC Stompers klubhus. Og derom der er der brød og pølser og hvad det skulle være. Kaffe og kage, sodavand, måske en lille øl. Og man kan komme til at lære nogle nye bikere fra området at kende, og måske samle nogle gamle bekendtskaber op og se, hvad de render og laver. Men jeg synes helt sikkert, at tage motorcyklen ud, gør den klar til på torsdag, og så kører vi. Og skulle det nu regne lidt fra morgenen, så hold op med at være en pøllerøv. Det er på med det rigtige tøj, og så kommer afsted. Det kan ikke hjælpe noget. Vi skal samle så mange derude. Folk fra Thisted, de er vant til det her event. Det kommer hver gang på skærtorsdag. Det vil sige, at der er rigtig mange, der kommer nysgerrige sjæle og kigger motorcykler, og man kan få en snak. Og motovlogger man ligesom mig, så kan man få en snak og dele nogle kort ud måske, eller hvad fanden man nu vil. Jeg tror sgu, der er foto herhenne. Lige passe lidt på.
vinkede til mig, ham der i bilen. Gjorde han ikke det? Jo, den er der. Den er nemlig lige der. Den lille fotovogn. Det var sgu pænt, at ham var blink. Ellers er jeg nok kommet med 120. Jeg ved faktisk ikke. Er der nogen af jer, der ved, om motorcyklerne de kan tages i de her nye fotovogne endnu? Så smid lige en kommentar her nedenunder, fordi det vil jeg faktisk rigtig gerne vide. Jeg ved det sgu ikke. Altså, det er ikke fordi, jeg har tænkt mig at køre for stærkt altid eller noget. Men lige sådan en situation der, hvor man laver en overhældning, og så holder man sgu lige farten, og så kommer man galt afsted. Det er rigtig træls. Men kan fotovognene tage motorcyklisterne? Stor som lille bike. Hvis der er nogen, der ligger ind med noget information, så vil jeg gerne høre det. Det er da rar information i hvert fald. Jeg håber ikke, at lyden den piker alt for meget over på min optagelse her. Jeg har flyttet mikrofonen, så den peger væk fra min mund og lidt mere ind mod min kind. Og den peger væk fra den her i fronten af hjelmen, der lukker luft ind, luftventilen, eller hvad man kalder den. Så må vi ligesom se, hvad der sker. Hvad helvede?